civilsamfund med hensyntagen til dets borgere. Det er og bliver en politisk kamp om fordeling af samfundskagen og for øget og for udvidelse af rettighederne i samfundet. Fagbevægelsen har 100 års erfaring med at forene alle, uanset køn, alder, etnicitet, handicap, seksuel orientering og imod diskrimination og for ligebehandling. Denne selvstændige fagforeninger kræver bedre løn og ordnede arbejdsforhold, som jo ikke er nogen selvfølge i alle lande. Og retten til at strejke, som er en arbejders yderste skridt for at blive hørt og få indflydelse, er ikke set mange steder, på trods af konventionen. Vi forsøger selvfølgelig i fagbevægelsen at støtte internationalt, også kampen i Iran. Igennem de seneste år har vi set, hvordan faglige rettigheder trædes under fod i Iran. Buschauffører, lærere, sukkerarbejdere og andre er blevet fængslet. Offentlige ansatte er indflydelse på samfundets udvikling. Men overgrebene på arbejderne og fagforeninger er tydeligvis ikke et isoleret problem i Iran. Problemerne er i hele det iranske samfund. Det viser præsidentvalget. Et demokrati, såkaldt demokrati, der i sidste ende blokeres af et præsteskab. Samlet giver det et billede af et samfund, der ikke lever op til menneskerettigheder. Konventionen om menneskerettigheder skal opløses. De mener, der skal være større forskel på, om man hedder Per eller Masud, eller større forskel på, om man hedder Anja eller Hafida. At der skal graves dybe grøfter mellem danskere og nydanskere. Vi har hørt den sang før. Den tegner et sort og dystert billede af fremtiden, hvis den vinder opbakningen. Og til alle jer, iranske og danske lønmodtagere, som er her i dag, kampen for et anstændigt Iran hænger sammen med fagbevægelsens fremtidige styrke, både i Iran, men også i Danmark. Fortæl jeres kolleger på arbejdspladsen, at intet kommer af sig selv. At ordnet arbejdsforhold og en god løn i Danmark ikke er kommet af sig selv, som om det var lommeuld. At et frit og fair Iran ikke kommer af sig selv, men kræver sammenhold og organisering, også i den iranske frie fagbevægelse. Solidariteten hen over grænserne er det fællesskab, som kan ændre verden i Iran og i Danmark. Derfor skal det iranske folk have alt muligt støtte til kravet om lighed. Og det er også opbakning for, lige nu sidder jo faktisk en masse arbejderaktivister i iranske fængsler, og de kan også risikere deres liv. Så det er meget vigtigt, at fagforeningerne er også med i kampen for menneskerettigheder og udviklingsfrihed. Ja, tak for indbydelsen. Jeg er meget bekymret for Iran, og jeg er især meget bekymret for kvinderne i Iran. Og jeg vil opfordre til, at kvinderettigheder kommer til at indgå i kravene til en ny samfundsorden. Man opnår ikke reelt demokrati og et demokratisk samfund, hvis kvinder ikke får samme rettigheder. Det mest globale kvindeproblem, vi har, vold mod kvinder, foregår. Voldtægt er et meget kendt middel i en krig. Kvinder skal have mulighed for at deltage i økonomi, men desværre er der mange samfundsstrukturer, skattesystemer og sociale sikkerhedssystemer, der er det hinder herfor. Så er der noget, vi gerne vil have over hele verden, det er, at det har vi ikke noget at prale af her i landet. Respekten for menneskerettigheder, der skal simpelthen fokus på FN's kvindekonvention. Kvinder skal i fremtiden også være med til at bidrage i bæredygtig udvikling og miljøbevarelse. Og det vil blandt andet sige, at der skal kvinder involveres i miljøbeslutninger på alle niveauer. Og der er stadig mange mænd, hvor der foregår også.
musik, og det er Red Movies, det vil sige Afshir. Nejad, han er jo de fattige præsident, siger de til mig. Og det siger til mig, han er jo blevet valgt for at gøre en masse ting for de fattige, men der er gået 4 år. Han har lovet folk penge i oliepengene, men han har ikke givet dem en skid. Så han har ikke en skid på de fattige præsident, han er kun sin egen præsident og magthavernes præsident. Demonstration, det bliver overholdt for en iranske ambassade, og det er på torsdag, det vil sige anledning af årsdagen for studenteroprør i Iran. Det er 10 års dag, kan man sige. Det er på torsdag, og det er klokken 5 foran det iranske ambassade her i København. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg har lige hørt ellers, at nu er det helt officielt i Iran, at den myndighed, som trodsede befolkningsflertallet efter valget den 12. juni i år, de har nu sagt, at valget er endegyldigt, erklæret for gyldigt. Og det har de gjort, selvom det ifølge alle jagttager helt usandsynligt, at Ahmadinejad overhovedet vandt over Mousavi. Og det er ikke mindst helt usandsynligt, at han kunne vinde i første runde. Der er ingen uafhængige observatører, der har haft mulighed for at følge valghandlingerne. Der er ingen, der kunne kigge de iranske myndigheder over skuldrene. Det er derfor, så mange unge vil valge så er valget. Det er muligt, at vi ikke kan få det endegyldige bevis på, at det var svindel. Men der er ingen tvivl om, at valget er foregået i strid med den internationale aftale om sociale og politiske rettigheder, som Iran selv har underskrevet. Men som om det ikke er nok, så er tusindvis af iranere efterfølgende blevet arresteret for at vise deres protest over for valget. Nader Soltans død står som et symbol på den brutalitet, det iranske regime har udvist. En ung kvinde, som bare ønsker at udøve sine demokratiske rettigheder, bliver skudt og dræbt på åben gade, og tusindvis er siden blevet fængslet. Fængsler, de er ikke nye, men de bliver ved med at ryste os. Det er et regime, der betjener sig af offentlige hængninger. Det er et regime, det kræver meget stort mod at demonstrere imod. Ingen udenlandske journalister kan få lov at dække Iran i de her dage. Men regimes forsøg på at isolere deres egne unge fra resten af verden, det slår hele tiden fejl. For ungdommen vil ikke holdes nede. Den vil høres. Den iranske demokratiske bevægelse viser os, hvordan demokratiske bevægelser kan bruge den nye teknologi. Denne sommer går vores solidaritet til den iranske demokratiske bevægelse og til alle de mennesker, som våger at kræve demokrati og udvikling. Det er simpelthen vores pligt at støtte dem. Det er vores pligt at støtte dem, når de ofrer livet og sikkerheden og deres fremtid i kampen for demokrati. Det er vores pligt at kræve, at den såkaldte kritiske dialog, som EU i årevis har ført med Iran, nu bliver afløst af en langt mere konkret køreplan for omstilling, for demokrati, for alle iranere. Vi vil ikke stå her igen næste år. Vi vil have omvæltninger, vi vil have forandringer i Iran nu, så vi ikke skal mødes igen på den her måde. Men tak fordi I kom.